næsten! Ikke så hurtigt, drengen. Hvis jeg smider denne ukendte mindrestil i denne ukendte cola, vil det danne et tryk kraftigt nok til at blæse jer igennem det stakit der. Hvad har du tænkt dig at stille op med alle de kager? Du er jo kun dig, og vi to! De er kun til mine venner. Jeg vil ikke have, at de opfører underligt og æder dem alle. Giv nu bare op, og så stopper det her. Ellers... Okay, okay, vent! Overgiv os. Har du set, dine venner kommer? Gør de? Det her er ikke kager. Det er citroner og glasurene bagpulver. De rigtige kager i skuer. Helt klart, og mine dummy-kager var lavet af toiletpapir. Men jeg spiste dem alligevel. I må lære at give jeres søster lidt mere plads. Mine var lavet af sæbe. Okay, vi lader som om vi er gæster og går direkte efter kagerne. Åh, hej Sus. Hey. Godt at se dig igen. Hej Barbara. Hey. Du ser godt ud. Hun har fået lavet en del. Jeff, min ven. Jeg er ked af at høre det forbi med Karen. Karen, flot kjole. Ring til mig. Jeg ved det ikke. Jeg har forberedt det hele, men der kom ikke nogen. Har du inviteret nogen? Selvfølgelig ikke. Jeg har ikke nogen venner. Ved du hvad? Du er virkelig klog, men nogle gange er du lidt en akavet pølse. Du er nødt til at have venner, hvis du vil holde fest. Men hele ideen med den her fest var at få venner. Hey, hvad med vi fandt på en ven til dig? Ligesom en usynlig ven. Okay. Kom nu, lad os tænke. Kom nu, også dig. Luk øjnene og se om for dig. Burde vi ikke skrige? Jeg ventede faktisk på jer. Lad os gøre det på 3, 2, 1. Nej, jeg tror, det er for sent. Hvorfor ser han sådan ud? Måske, fordi vi alle sammen tænkte på noget forskelligt. Jeg troede ikke, han ville være så ægte. Kan den måtte tale? Hallo? Har vi virkelig fundet på dig? Ja. Yeah. Hvis vi kan tænke ham frem, kan vi få hvad som helst frem. Ja! Yeah! Vi kunne tænke på penge og give dem til de fattige. Vi kunne tænke på en uddød race og genopleve den. Vi kunne forestille os, at jeg aldrig blev taget i at bruge min mors hårfjerningscreme på min numse. Eller vi kunne forestille os, at jeg aldrig sagde det. Okay. Hej, godt at møde dig. High five! Okay, det ser ud til, at vi har fundet en, der er lige så underlig som dig, Anaïs. Hvorfor prøver I to ikke at blive venner? Kom nu! Kom nu, venner. Gør en indsats. Få øjenkontakt. Kom så. Kom så. Jeg sagde øjenkontakt med ham! Det må være nok. Så lad os prøve med et smil. Sådan her. Flere tænder. Vi skal se flere tænder.